Novellegenren. Om klassiske og moderne træk. Generelt. Ordet novelle betyder noget nyt og kommer fra italiensk. Det er en klassisk episk genre. Det vil sige en fortælling. Det er en kort tekst, typisk 1-6 sider, ofte realistisk. Der er en uhørt, det vil sige overraskende, begivenhed. I en novelle er der generelt følgende. Få personer, måske kun 1-2 personer. Få steder, måske kun et sted. Den foregår over kort tid, for eksempel kun en time, eller 1-2 dage. Der er et enstrenget handlingsforløb. Det vil sige en enkelt konflikt. Klassiske træk. De følgende dias handler om den klassiske novelle, frem til ca. 1960'erne. Novellen er ofte stramt opbygget med en tredeling. Består af en begyndelse, et vendepunkt og en afslutning. Den uhørte begivenhed eller det nye, overraskende er typisk vendepunktet. Mere om den uhørte begivenhed. En uhørt begivenhed, noget nyt, deraf navnet novella på italiensk. Det vil sige en afgørende, ydre og usædvanlig begivenhed som omdrejningspunktet i fortællingen. Begivenheden forstyrrer en orden, som så må genoprettes. Begivenheden kan være igangsætter af konflikten eller vendepunktet. Den klassiske novelle indeholder ofte en pointe, også kaldet en morale, det samme som et tydeligt moralsk budskab. Når pointen er faldet, altså når læseren forstår, hvad hovedpersonen skulle lære, er historien slut. En kort novelle kan også være todelt. Består så kun af begivenheden og pointen, som en efterfølgende indsigt for hovedpersonen og læserens tolkningspunkt. Den klassiske novelle er som regel en realistisk fortælling, det vil sige, at det kan ske i virkeligheden. De generelle træk for noveller gælder også den klassiske novelle. Der er kun få personer. Et enstrenget, et enkelt handlingsforløb. Sker kun på et eller få steder. De næste dias handler om moderne novelletræk. Foruden få personer, kort tid og kun få steder, er der andre træk ved moderne noveller. Starter typisk in medias res, det er latin og betyder midt imellem tingene. For eksempel starten på novellen, Sneglen i mit skab. Den morgen sad der en snegl i mit skab. Sådan en rigtig stor vinbjergsnegl med gråbrun krop og følgeøjne, der glodede direkte på mig. Her må man som læser spørge sig selv, hvem er jeget i historien? Og hvad menes med den morgen? Det lyder som om man burde vide, hvad der er særligt ved den morgen. Men det ved man ikke. Når læseren på den måde kastes ind midt i hovedpersonens liv, men uden at få noget at vide, er der tale om in medias res. Den kan til tider have en mere løs komposition end den klassiske novelle. Ikke nødvendigvis en todeling eller tredeling. Ingen tydelig, uhørt begivenhed. Der er ikke tale om en afgørende og usædvanlig begivenhed, der bryder med det velkendte. Oftere handler det om dagligdagens hændelser og små forskydninger i hovedpersonens liv. Der er ikke meget ydre handling i den moderne novelle. Det er derimod ofte det indre og psykologiske drama, som gemmer sig bag dagligdagens hændelser. Ofte med ydre syn, altså kun handlinger og replikker, ingen tanker, så læseren selv må fortolke, hvad der sker inde i personerne. Ofte vil den moderne novelle vise showing i stedet for at forklare tælling. Et eksempel på tælling, som også er lidt kedeligt, hun blev bange, da hunden sprang på hende. Et eksempel på showing, mere spændende beskrevet, det løb hende koldt ned ad ryggen, da den knurrende lyd kom nærmere i mørket, pludselig så hun hundens sylespidse tænder helt tæt på. Læg mærke til, at ordet bange slet ikke er med. Alligevel forstår vi følelsen. Det er showing. Ofte er den moderne novelle meget underbestemt, det vil sige noget læseren ikke får forklaret. Den har mange tomme pladser, det vil sige manglende information, som læseren selv må udfylde.
Som regel er fortællingen uden en pointe og kan ende fuldstændig åbent og uafklaret. En åben slutning betyder, at læseren sidder tilbage med mange spørgsmål. Det kan for eksempel være, vi ikke ved, hvad der sker med hovedpersonen. Magisk realisme er et moderne træk. Det er inspireret fra sydamerikanske noveller, for eksempel forfatteren Allende og amerikansk gysertradition, kendt fra Stephen King. Magisk realisme er uforklarlige hændelser, der bryder en ellers realistisk fremstilling. Læseren må acceptere dette for at forstå teksten. Kan være symbolsk, for eksempel i denne sætning, Kåre kom til verden med en navlestring, som ingen kunne klippe over. Det kan ikke lade sig gøre. Men er et symbol på hans moderbinding, det vil sige at Kåre i novellen er alt for knyttet til sin mor. Det kan minde om moderne eventyr, for eksempel Paradisæblerne af Martin A. Hansen og Karen Blixens fortællinger. Til sidst skal vi høre lidt om short story, som på dansk hedder kortprosa. Det er ultrakorte noveller efter amerikansk forbillede. Den kendte forfatter Ernest Hemingway skrev denne meget korte tekst, Barnesko sælges. Aldrig brugt. Det er en trist historie om en fattig forældre, der har mistet et barn og må sælge skoene. Men fortalt meget kort. I kortprosa er der mange tomme pladser, som læseren selv skal fortolke. Kortprosa skrives primært efter år 1900. Mest efter 1960'erne. Her er et eksempel på en short story. Oversat til dansk, en forfatter spørger en redaktør på et forlag, om han vil udgive hans kortprosa. Nej, svarer redaktøren. Slut. Og hermed er denne præsentation også slut. Tak for nu.